Yes, jeg er på vej i Lidl efter cola og køkkenrulle. Jeg står helt akavet, men så lige at få stillet det kamera her. Jeg var forbi tankstationen, de havde sådan en. Jeg købte sådan en ny chili cheddar. En af dem med chili. Jeg kan ikke lide sådan noget chili, men jeg købte den alligevel. Lad os stille kamera her. Nu er den vendt, og vi skal lige have styr på alt det her. Stiller bare kameraet der. Så er det jo billigt nok. Det er jo så 2 for 39. Så skal vi lige tog med, så skal vi vende kamera. Jeg er på vej i Lidl. Jeg kan ikke sige nej til franske hotdog halv pris, så det er billigt. Så man skal ikke købe noget til halv pris, bare fordi det er halv pris. Jo. Jeg vil lige stille kameraet igen her. Smider det til fuglene.
Det er den der chili cheddar pølse. Som er okay godt spises. Det er ikke en, jeg vil købe, tror jeg. Smager chili og lidt ost, tror jeg. Lad os komme videre. Der er ikke mere, jeg skulle stå og spise pølse her. 20 minutter. En flot aften, men det er også iskold. Iskoldt op, vindstille. Jeg tror nærmest lidt som frost den er. De har halv pris på pølser. Efter klokken 6. Jeg skal blive for hurtigt, jeg får noget halsen. Snot over det hele. Jeg bliver til at få styr på alt det der. Snot og papir og alt det der. Yes, men du er nødt til at lukke kameraet.